Ja, hej Michael, velkommen til de sidste dage på vores Norgestur. Ja, tusind tak, Per. Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi faktisk allerede er ankommet nu og befinder os hjemme i gode gamle Danmark. Men I skal da selvfølgelig også de sidste dage med her på hjemturen. Ja, hvor vi forlod Nordkappen og kørte sydpå gennem Finland til Sverige. Og alt Nordkappens vinterlighed, som I kan se, snede det, og igen var vi lidt ængstelige omkring de her sommerdæk, ikke Per? Lige præcis, det var 6 grader minus, og det var sgu lidt køligt. Ja. Men vi kom til Finland og fik derved også sat vinger og flueben i det land, vi hverken dig, jeg eller den tredje mand havde været i. Lige præcis. Hvor vi så kunne overnatte og imødekomme alle vores fordomme om Finland, ja lige præcis. Men dejligt sted. Måske et besøg ved igen. Ja, og vi overnattede på et finsk hotel. Et 100 år gammelt familieejet hotel, hvor vi fik havregrød til morgenmad, og du fik læst op på de lokale nyheder. Ja, lappiske nyheder. Altså vi kan se her, var der masse rensdyr, som man næsten kunne tro fandt sted i Lapmarken. Men ja, der passerer vi jo netop Polarcirklen på vejen hjem. Og mere mondæne spisemuligheder om ikke andet. Og temperatur mødte os, og også de her mange timer på vej hjem i bil. Fordi vi havde jo faktisk lidt afset allokeret hovedparten af tiden til turen op igennem Jotunheimen, Lofoten og så også Nordkap. Og så var det ellers bare transport hjemme af. Lige præcis. Og det blev til mange timer, hvor jeg prøvede også at spise dig af med podcast og musik, men lige lidt hjælp. Du vil helst bare... Ja, jeg vil nok bare høre de gode gamle klassikere. Så læste jeg op, og der kunne jeg altid lige få lidt indpas der, hvis jeg ville have lidt fin kultur. Ja, vi sluttede den gode tur af på et besøg på Charles Chokoladefabrik, hvor vi fik... masser af gode gaver med hjem til familie og venner, og ikke mindst til os selv. Ja, tak for en fed tur, Per. Selv tak, Michael. Det må vi gøre igen. Ja, virkelig.